Goddag, jeg hedder Flemming Tommerup, og jeg har udviklet en spray mod snorken, som har den egenskab, at den virkelig virker. Den kan behandle snorken, kraftig snorken, i løbet af en måneds tid. Den første måned, der skal man bruge den 2 gange om dagen, morgen og aften. 2 sprøjt i svælget, og så 2 i hver næsebor. Og derefter, så skal man så bare fortsætte med at bruge den 1 gang om dagen. Hvorfor virker den? Den strammer bindevævet op, og det er 2 specielle planteekstrakter, som gør det. Og de er hentet i henholdsvis Indien, nede på Himalaya-bjergkæden, og på toppen af det tibetanske plateau vokser der en busk, som hedder havtorn. Vi kender den også herhjemmefra, men deroppe der er den helt ren. Der er jo ikke nogen biler, der kører rundt der. Så vi får den reneste vare fra Tibet og fra det nordlige Indien. Kender du en, der snorker? Så læs om den helt nye spray mod snorken, Z-spray, på vores hjemmeside. Den er nem at bruge, den indeholder kun naturlige stoffer og er produceret lige her i Danmark.